Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til min YouTube-kanal. Jeg vender tilbage, efter jeg kan huske, at det er 5 år siden. Det er det nok ikke helt. Men jeg vender tilbage med en lille video, fordi jeg har bare lyst. Og det er selvfølgelig en Get Ready With Me over 2 dage, fordi jeg skal til havefest i morgen, fredag den 13. Fuck det køb. Men derover, der var jeg sådan, jeg er en zombie de her dage, når man arbejder. Og også lige smutte en træning ind. Så i aften, der skal jeg gøre lidt ting for at blive klar til i morgen. Og så i morgen, der filmer jeg ligesom The Get Ready With Me. Så ja, fuck det der clean girl, der er slet ikke det. Jeg bare, lad os hoppe ind i videoen. Det bliver lidt en vlog det her, fordi at ja, et lille personal touch, det her der vil aldrig skade nogen. Men det jeg primært skal have gjort i dag, det er at lige få farvet min øjenbryn, fordi at de har set bedre dag. Og så skal jeg lige lave noget contour. Noget permanent contour. Det må vi lige se. Men ja, jeg fik så lige min station. Det ser lidt crusty ud, but I promise you, the outcome won't be crusty. Okay, jeg skal lige finde ud af, hvordan jeg skal sætte det. Nej, hvad fanden. Sådan der. Så tror jeg, I står godt. Også fordi jeg kan ikke rigtig... Altså, den her mobil, jeg bruger nu, den må virkelig ikke blive udlagt, fordi det er min venindens. Jeg har smadret en iPhone 7 Plus. Det er down bad. Jeg blender... Jeg ved ikke... Det er jo egentlig rimelig simple life. Men jeg blender bare farven og så sådan noget balsam. Og så mixer man det bare rigtig godt sammen. Så det bliver en samlet masse. Og nu larmer min bugspytkirtel. Men ja. Jeg er ikke lige i gang med at lave en lille mixtur her. Men det fede ved at starte sin prepping til en fest, eller I ved, man får sådan mere ud af det, fordi at så er der 2 forskellige situationer, hvor man ligesom har oplevet sit game. Det synes jeg også skulle bare er top der. Okay, så venter vi lige i 5 minutter, og så laver jeg lige hurtigt nogle pads, sådan jeg kan lave det der contour. Og jeg bruger min Holy Grail selvbruner, den er fra Betaine. Det er den der er i Dark Returning When This Is Off. Og så ser vi. Det bliver spændende. Okay, kæmpe fade allerede. Selvfølgelig, jeg skal jo vise de produkter, jeg bruger. So here you go. Micellar water fra Garnier. Det bruger jeg til at fjerne det der med øjenbrynene. Og så har jeg brugt den her Hanne Bang brynfarve i farven sort. Det skal være clean. Og det er simpelthen top-notch farve. Fedt! Ej, det er jo simpelthen godt. Nice. Og nu for the tan. Okay, og her der bruger jeg en vatrundel. Så pumper jeg bare lige et pump ud af den her. Så gør jeg lige sådan her. Dut. Og så skal du ramme lige over. Og så gør du bare den der. Ej, den dufter så fucking godt med kokos. Det er sådan lidt, det er bare ikke sådan lidt. Weird, når man vågner, fordi sådan, så er der sådan streger af, hvordan du har vendt i hovedet. Eller bare krop generelt. Okay, så. Det er det. Og det var egentlig alt for min første dags klargøring til byen. Men vi ses jo bare i morgen, hvor ja, der jo sker de helt store ændringer. Takket være make-up og et bad.
Show me I don't need no money, don't need nobody, just need your. Halløjsovs. Så blev det altså fredag. Dagen, hvor det sker. Fredag den 13. Everything can happen. Jeg har lige fået fri fra arbejde, og nu skal jeg ligge i en naturlig tan. A.k.a. jeg skal bare svitses under solen. Der er 7 i UV-indeks, det tager jeg ikke for gode varer. Og så vender jeg bare tilbage, når jeg skal i bad, og når jeg har tænet. Og update på The Fake Tan. Ja. Mand. Top der. Men nu vil jeg get to work. Og så ses vi, når vi skal gøre os klar. Og the brows. Don't need nobody, just need your body. Show me that soul sweet like honey. Don't need no talking, just need your body. Min make-up fat, jeg mangler bare lige noget mascara. Og jeg har fået ørering på, og jeg skal lige have mit outfit på, og så den er selvfølgelig tilbage. Jeg ved ikke lige helt endnu, hvad jeg skal på, men Hej guys, det blev lidt hektisk hjemme ved mig. Jeg fik mega travlt, men ja, jeg er færdig. Okay, whatever. Ja, så jeg er færdig, og the outfit is here. Her har vi det på, og vi har this top on. Og det var mega sjovt at lave den her YouTube-video. Jeg har hygget mig virkelig meget. Og jeg håber også, at I har hygget med at følge med. Så er der ikke så meget andet tilbage end at sige, end husk, like, subscribe, abonner. Så ses vi igen en skøn dag. Nobody.